lige vågnet i går. Ja. Så sød. Så sød og dejlig. Du er så sød og dejlig. Helt i chok. Hun er lige vågen. Okay, jeg tror det betyder, at vi får lavet en intro til den her video, fordi klokken den er seriøst 00:30 nu. Og jeg har slet ikke lige fået... gjort. Anyway, hej alle sammen og velkommen til den her video, der er lige sunlight from the side. Jeg lader så lige at køre, imens vi snakker. Jeg håber, jeg er bare helt i orden med jer. Det her er det første video fra Danmark, efter vi er kommet hjem fra LA. I dag der er det torsdag den 1. februar, når jeg filmer den her. Den kommer op lidt senere, for jeg har stadig en del LA vlogs og videoer, sådan noget, der lige skal op til jer. Plus, at vi kommer til at spoile den her video, og jeg har nok set det på titlen, tror jeg. Hvis alt går, som det skal i dag i hvert fald, så er det den her video kommer til at handle om, fordi at kun til klokken 00:30, der jeg så op okay tidligt, fik lige styr på nogle de sidste ting, jeg skulle have planlagt på min computer og sådan noget, downloadede nogle ting og så kørte jeg Peter på uni i Roskilde, og så kørte jeg til Greve, fordi at min søster Line, hun havde en lægetid, og hun havde Merle med, så jeg sad lige og hyggede med Merle imens, som I lige så et lille klip af. Hun er simpelthen noget af det sødeste. Den sødeste baby, hun er så glad. Hun er bare sød. Men nu er klokken 00:30, 20:00, og jeg er på vej hen til... Jeg er på vej til Amager. Jeg skal op på min skole. Ikke fordi jeg skal i skole, men fordi at min skole, Danmarks Media Journalistisk Skole, har et podcaststudie. Og der skal jeg mødes med Frenne, fordi at Frenne og jeg skal i dag optage allerførste afsnit, episode, hvad siger man, til vores podcast Tænk på med Fisker og Frenne. Så det her, det bliver min officielle sådan, offentliggørelse af det, eller hvad man siger på YouTube. Jeg tænkte bare, at det kunne være sjovt at filme i dag og sådan komme behind the scenes. Jeg håber virkelig, at alt kommer til at gå, som det skal. Danmarks Media Journalistisk Skole er lige rykket. De har bygget en helt ny skole i DR-byen, og jeg har ikke været ude på den endnu. Den er så ny. Der røg mit kamera lige ned. Det kan godt være, at vi lige skal snakke senere. Jeg er nødt til lige at køre, for jeg kører på motorvejen nu. Men jeg fortæller lige, når jeg er fremme, okay? Nå, jeg er kommet frem. Og det jeg vil sige, da kameraet faldt ned, det var, at jeg er lidt spændt på det, fordi at vores studiekort virker ikke endnu til den nye skole, men jeg skulle gerne kunne komme ind, for klokken kun 1. Podcastrummet aner ikke, hvordan det ser ud på den nye skole, og sådan alt er bare nyt, så jeg håber, for det første ikke, det er optaget. For det andet håber jeg, at jeg kan huske, hvad man gør. Jeg havde et fag, der hed podcast lige en sommerferien, men det er jo ved at være noget tid siden. Sådan det hele er meget nyt. Det er virkelig, virkelig første episode, og vi er nybegyndere. Så vi har en god idé, og vi kan godt lide at snakke og sådan noget, så resten tab lidt, som det kommer. Nu må vi se. Learn, lære. Vi lærer. Learn as we go. You know? Til gengæld så går det lidt tid for at Frenne er, fordi hun har faktisk fået rigtig arbejde nu på Østerbro. Men jeg tænker lige at gå op og købe en måned til os op i Hytex, og så gå over på skolen. See ya. Jeg er kommet op på skolen og kommet ind i lydstudiet, og der var lige lidt bøvl, fordi vi har ikke fået studiekort til en ny skole endnu, som sagt. Og der skal man bruge for at komme ind, så jeg måtte lige op og finde en eller anden underviser, jeg faktisk ikke ved, hvad med. Mega sød, men hun hjalp mig med at komme ind, og så har jeg fået det booket i 3 timer, og nu er Frenne her lige om lidt. Men det er mega nice, helt ny skole, brand new, og så alt det gamle podcastudstyr, som er sindssygt godt, det udstyr, der er her, som jeg kender fra den gamle skole, så det er faktisk helt perfekt. Okay, jeg lige viser rummet. Så det her, det er der, hvor man sidder. Og optager det sådan podcast-delen, og så er der sådan, I ved, backdrop og alt sådan noget. Der er alt herinde. Det er det fede ved at gå på sådan her skole. Alt kreativt. Så nice, og det er sådan nogle af de bedste mikrofoner, og alt godt udstyr. Jeg ved, det er mega godt ud, fra vi lavede vores eksamen i sommer. Så nu er Frenne på vej. Hun er her lige om 2 minutter-agtig. Min co-host er kommet. Hallo. Hallo. Er vi klar? Ja, det ved jeg ikke, om vi er. Det er lidt sjovt. Vi har lidt bøvl med det her program, fordi at det kunne ikke lige, der var problemer, men det er også, jeg tror seriøst, vi er det første, der bruger det her studie, efter det er blevet sat op igen. Frenne, KH, og man kan se, når vi snakker herude, dut, prøv at sige noget. Hello. Det skal vi gerne køre. Så nu tror jeg bare, vi går i gang. Vi har skrevet lidt noter. Ja. Meget jeg skal lige hurtigt kigge på min note igen. Ja, vi skal lige have en lille snak. Jeg er lige blevet færdig med at filme første episode til vores podcast, og vi tror faktisk, at det gik derudad. I skal gå ind og høre det. I kan lige få en lille sneak peek, men I kan høre det nu, når den her er ude. Spotify og Apple Podcast. Okay, sådan har jeg set ud. Zoomet helt ud. I kan lige prøve at høre. Oh, nej, præcis. Ja. Så jeg ved ikke, om jeg tør at dykke. De skal bare have flasker. Jeg skal bare have en sweatshirt på og stå på old.
Man har det så meget sjovt. Det. Han sover. Peter har været bartender på Ult. Jeg tror aldrig, jeg har fået det. Jeg tror aldrig, nogensinde, jeg har fået det. Jeg var der engang. Vi har været rundt. Ja. Der er også meget, der klippes ud. Ja, rigtig meget. Vi har filmet, hvor langt jeg har filmet optaget. Hvor meget har vi optaget? 50 minutter. Kun? Ja. Det er da ikke engang særlig meget. Jeg tror, det er fint, fordi vi ville ikke have den er for langt første episode. Nej, nej. Føler, der er meget, der skal klippes ud. Jeg tror ikke, der er så meget igen. Ja. Jeg tror måske, det ender med at blive 40-45. Det er fint. Ja, det tror jeg godt til første episode. Jeg føler bare den der velkomstscene, hvor sådan, der kan man godt klippe 5 minutter i sig selv. Tror du? Da du sagde, at vi havde filmet i 18, så var sådan, Ja, det er svært ikke at tænke for meget over, fordi vi vil jo ikke tænke for meget over det. Nej, jeg tror, at jeg glemmer, at der er forskel på en podcast og YouTube. Ja, fordi hvis du filmer 50 minutter til YouTube, så har du måske 10 minutter. Ja, hvor meget er det ligegyldigt. Ja, her sidder vi og snakker. Der må godt være tænkepause og afbrud hinanden og whatever. Ja. Plus YouTube, der er meget, hvor vi sådan her, ej, det kan vi ikke tage med. Så kommer vi til at snakke videre, eller sidder lige finder GPS og sådan noget. Her snakker vi. Det er bare snak, der skal med. Man skal lige lære det, når man er så vant til video. Nu skal vi optage vores jingle, den intro, der kommer til at være. Og det skal vi lige sådan lige finde ud af, hvad vi 100% vil, fordi vi har snakket om noget, men vi er ikke helt sikre. Nu forsøger vi også lige med jingle. Vi har startet vores eget podcast. Jeg glemte at trykke optage. Rookie mistake. Tænk på, hvis vi havde... Oh my god, så begynder jeg at sige det. Tænk, det er helt naturligt. Ja. Okay. Okay. Det her, det er vores podcast. Det er vores. Vi må snakke om det, vi har lyst til. Tænk på, vi er bedste veninder. Hvad mere? Vi siger lort. Ja, det er bare ord. Vi er enige, men der er 100% nogen, der kommer til at være uenige. Fisker og frænde. Og det føler jeg ikke er sådan et ord, man kan sige på den måde. Gossing. Lande. Lande. Jeg tror, når du ser dig selv i 3 måneder og ser dine gamle vipper, så er du sådan her, hvad det er. Det tror jeg også. Vi tror, at vi har første episode i kassen, hvilket føles fuldstændig sindssygt. Det ved jeg ikke, det føles bare sindssygt, at første episode af kassen, nu skal den bare redigeres. Så skal vi i morgen, der skal vi have lavet vores intro og redigeret første afsnit og have det uploadet, så det er klart til at komme op til jer den 9. februar. Så når I ser det her, så kan I gå ind og høre den med det samme. Gratis på Spotify og på Apple Podcast. Så I må endelig skrive en kommentar her også, hvis I har været ind og høre det, hvad I synes om det. Vi vil gerne have. Eller gå ind på vores Instagram. Vi har lavet en Instagram og en TikTok til vores podcast, hedder Tænk på podcastet. Der må jeg også meget gerne gå ind og følge med. Men nu vil vi pakke det her sammen, det her rum. Og så kommer vi tilbage og filmer en ny episode hver mandag, der kommer op hver fredag. Hop ind i bilen. Jeg får en ikke hver gang jeg ser KH. Carpool karaoke. Og jeg ser mig selv sidde sådan her. Fordi jeg gør sådan her med min øjenbryn, og jeg ved, jeg gør det. Og så er jeg sådan her. Jeg var nødt til at spole forbi mig selv. Var du? Ja. Så du har ikke set det? I morges, jeg sad sådan her, Frane, jeg tror også klokken var kun 6:30. Og sådan, Frane. Det kan jeg ikke se på lige nu. Halløj, alle sammen. Jeg føler simpelthen ikke, at jeg har fået vlogget nok i dag, men det er også sit, at det har været lidt en busy day. Men klokken den er blevet 20:06, og jeg er kommet hjem. Jeg var lige sat Frane af derhjemme. Vi hørte lige noget af podcast-episoden på vej hjem. Fuldstændig uredigeret, vi nåede kun at høre halvdelen. Men vi synes altså, det er blevet godt, og sådan, det er også. Så jeg tror, det er svært at være selvkritisk. Eller det er måske nemt. Ej, vi er sgu selvkritiske. Og vi synes faktisk, at det er ret godt uredigeret indtil videre. Jeg tænker lige at sætte den på igen, så de kan høre sidste halvdel. Og så sætter vi os sammen i morgen og redigerer og gør det helt klar. Og det er så exciting. Jeg synes virkelig, det er exciting. Jeg var lige hurtigt i Netto og købe mig en Cæsar Santa Fe salat. Den absolut yndlingssalat. Og noget toiletpapir. Jeg køber det her toiletpapir i Netto. Det er ret blødt. 40 kroner for sådan en kæmpe en. 2, 4, 6, 8, 10. 10 ruller. 40 kroner, det er faktisk billigt. Men det er fordi Peter, han har sådan en semesterstart i dag. Han har selv lavet en torsdagsbar. Så han sagde, at han spiste noget på vej hjem. Så jeg tænkte, jeg magter ikke til at mad. Jeg har virkelig meget redigering, jeg skal sidde her og lave. Fordi at på mandag, når jeg ser den her video, så er jeg i Rom. Det ved jeg måske, hvis jeg følger med på Instagram. Men jeg er i Rom med Peter, fordi Peter har givet mig en tur til Rom i julegave. Fucking cute. Jo, og inden da vi tager afsted i dag, eller torsdag, vi tager afsted mandag. Så inden i morgen nærmest, der skal jeg redigere alle mine, resten af mine LA-vlogs. Er der en gaffel i den her et sted her, det skal have op egentlig? Nu tænker jeg lige, at jeg vil tage mig en lille pause, for jeg føler, at jeg har pause i dag. Hvor at jeg spiser min aftensmad. This salad. Og så er det bare i gang med at edit. Jeg vil gerne nå så meget som muligt, inden Peter kommer hjem. Vi kan godt lide at have vores aftener sammen, you know? Jeg har lige tændt lidt stearinlys og fået ryddet op, og så er lige ved at lytte vores episode færdig. Det er bare den der rå, ikke redigerede episode. Jeg er seriøst underholdt. Altså sådan, og jeg har fra nogen også hørt den færdig. Vi har lige sådan sendt indtale til hinanden. Vi er underholdt, og jeg ved ikke, om det er bare fordi det er os selv. Jeg synes bare seriøst, det fungerer, og vi har været så nervøse for, at man ikke ville kunne mærke os og vores venskab i de samtaler, vi har gennem
podcasten. Men det synes jeg virkelig, man kan, og det er jeg bare glad for. Så vi har begge så skrevet om, vi har ikke lyst til, at episoden slutter, og det synes det må jo være det perfekte tegn. Men nu har jeg lige taget en lille blog frem, fordi at jeg vil gerne lige skrive ned, hvad det er, jeg skal nå i morgen, for jeg synes, jeg skal nå ret meget i morgen, jeg lige finder ud af. Jeg har en aflevering i skolen, der skal afleveres i morgen. Og jeg stresser lidt over den, må jeg ærlig indrømme. Jeg tror, det er det, der er den største stressfaktor, så alle de der videoer. Og så hjælper det mig bare at skrive ned. Så nu laver vi en helt blank page to do. I morgen er det den anden. I anden. Nyan, nyan. 24. 2, 2, 2, 4. Shit. Jeg er nødt til at redigere en eller to videoer i dag. Så i morgen, der skal jeg redigere en til to videoer. Jeg får sgu nok ikke bagt boller i dag, gør jeg det? Den skriver vi på senere, hvis jeg ikke når det i dag. For jeg vil gerne have dem bagt til weekenden. Det kunne være meget lækkert. Nu går jeg i gang med at bage boller. Jeg har hørt episoden færdig. Jeg kan mærke, at jeg har ikke motivation til at sætte mig ned og redigere en video lige nu. Nu vil jeg gå i gang med at bage de her boller, der er så lækre, I tror det er løgn. Og jeg har fundet opskriften på TikTok. Hende her, Pauline med P. Jeg skal nok lige fortælle jer det undervejs. Jeg er nødt til at lave en lidt mindre portion, for jeg ved, at jeg ikke har nok mel. Key, det er, at man bruger det der Manitoba-mel. Jeg ved ikke, om man siger det sådan. Jeg har bare den fra Amu. Man kan også få det fra Valse. Man kan få det fra alle mulige grains. Jeg har denne her. Dut Manitoba-mel. Fordi at der er sindssygt høj indhold af gluten i, eller sådan noget. Jeg synes ikke bager, men jeg prøver jo at blive det lidt. Som der gør, at det bliver ligesom surdej uden surdej. Og det er fuldstændig genialt, man skal bruge. Nu laver jeg det lige lidt mindre, for jeg har ikke helt 1000 gram, tror jeg ikke. Men 1000 gram mel, 1 liter vand, honning, 15 gram gær og salt. Det er det, og så får du de bedste boller. Jeg lavede 2 boller ud af det, og så tog jeg resten af det og lavede det om til et focaccia-brød. Fuck det, det er så godt. Nu går vi i gang. Jeg har jo min elskede rørmaskine herovre. Det er seriøst bedste gave ever. Så let's get to it. Og jeg bruger altså, der var en, der kommenterede på en af mine videoer, om hun må spørge, hvorfor jeg brugte den der K-ting, hedder det bare. Det vidste jeg ikke, det hed. Jeg bruger denne her, i stedet for den her. Og så er jeg sådan, sorry, det anede jeg. Jeg vidste ikke, der var forskel. Jeg er virkelig ikke særlig god til det. Så prøvede jeg at bruge den her, og kan konkludere, at den her fungerer bedre for mig. Den får mere sådan kanten ned. Den bruger jeg altså. Men you do you, I do me. Sådan. Så skal jeg bruge 1000 gram, og jeg tror kun jeg har 800 gram tilbage, for jeg har brugt 1000 gram. Så jeg er typen, der freestyler lidt. Jeg har ikke tålmodighed til at veje af. Og er vi enige om, at til 1000 gram mel skal bruge 1 liter vand, så skal man til 800 gram mel bruge 800 ml vand. Er det ikke rigtigt? Så skal det blandes til lina grød. Nu kan det ikke lige blandes mere, så nu ser det sådan her ud, og så skal det faktisk stå en halv til en hel time. Det er noget, der hedder autolyse. Jeg aner ikke, hvad det betyder, men det gør jeg i hvert fald. Det gjorde jeg sidst. Jeg følger bare den her 100%. Og imens så skal man blande resten af vandet med gæren, så det gør vi. Blander det bare lige her i. Der har jeg også bare lige taget lidt mindre, end hvad man ellers skulle. Så skal det blandes i om en halv til en hel time. Der er gået i hvert fald en time. Peter han lige kom hjem, så han ser lige fjernsyn i baggrunden. Men nu vil jeg hælde det her i min gær, jeg har blandet sammen. Sådan der. Dut. Og så tilføjer jeg salt. Jeg godt ligner det sådan. Jeg godt ligner brød og ret saltet. Så jeg tilføjer bare lige 2 af sådan her. Det er groft salt. Og så skal der 1 teske honning i. Vi bruger denne her. Og så skal der bare røres rundt indtil, så den slipper sidderne godt lidt allerede. Nu har jeg rørt rundt længe, og nu ser den sådan her ud. Den skal være sådan lidt jiggly, sådan her. Og så skal den stå på køkkenbordet med viskestykke over i nogle timer, hvor man gerne må vende den, I ved, sådan folde den hver halve time. Og så skal den stå natten over, og så den klarer man tidligt. Og jeg skal prøve at vise jer nogle timer, fordi der kan man se, at det begynder sådan at boble, som om det var surdej. Godmorgen alle sammen. Det er blevet en ny dag, og jeg lovede jer jo lige i går at vise jer, hvordan bolledejen endte med at se ud. Så jeg vendte den en gang, og så satte jeg den på køl, så det var, at den ikke sådan hævede for meget, så den er kold hævet hele natten. Og der er ikke kommet lige så mange bobler som sidst, men den ser stadig god ud. Her kan I lige se lidt bubbles rundt omkring. Det er stadig virkelig vildt i forhold til, at det sådan ikke er surdej, og den er lavet på ingen tid. Så nu vil jeg få tændt ovnen på 250 grader, øverst og nederst. Og så vil jeg få formet. Jeg tror bare, at jeg former sådan 4 boller, og så laver jeg resten til et focaccia-brød. Jeg har fået formet 4 boller, som jeg bare har drysset mel. Jeg har bare taget 2 skeer, og så klasket dem op på.
Og så har jeg brugt resten til at lave sådan et focaccia, som jeg også lavede af den her dej sidst, og det blev så lækkert. Jeg har bare puttet, denne gang har jeg også puttet olie i bunden og krydderier, så det bliver lækkert sådan hele vejen rundt. Og så har jeg brugt den her olivenolie, der er virkelig, virkelig lækker, sådan græsk, med det her salt, parmesanost og basilikum. Så har jeg kværnet lidt peber udover og oregano, og det bliver så lækkert. Så er de done. De har alle sammen fået 17 minutter ved 250 grader. Og de er perfekte. Og det her, det er så perfekt. Så det var bare lige et lille tip. Prøv den her opskrift. Den er så god og så nem. Men jeg vil altså bare lige få afsluttet den her vlog. Jeg har lige lavet mig en lille iskaffe, og så vil jeg rolle mit ansigt, og så skal jeg redigere den her video i dag, og to andre. Jeg har lige lidt redigering foran mig, så jeg også kan finde ud af i næste uge. Men lige en lille reminder, hvis I skulle have glemt det nu, så er vores podcast, vores allerførste podcast episode, altså kommet ud i dag. Jeg skal nok linke til det direkte ned i beskrivelsen, så I kan komme ind og lyt, og så håber jeg, at I vil tage godt imod det. Som sagt, så er vi amatør. Altså, vi har aldrig prøvet det før, så vi kommer sådan lidt til at learn as we go. Så, men endelig kom med lidt feedback. Vi vil meget gerne høre, hvad I synes. Og så håber jeg bare, at I vil lytte med hver evig eneste fredag på Spotify og på Apple Podcast. Så hvis I har sat med hertil, så gå ned og skriv ting på. Og ses vi bare i min næste video.